Hey, alle sammen, der er en dør der. Der kan vi jo altså bare gå ind. Dumme eller hvad, der er nok låst. Nej. Jeg har nøglen. Jeg har stjålet pedellens nøgle. Ja, fedt, mand. Ja. Hvor var det fedt, vi kom ind med den. Ja, der må man selvfølgelig ikke gøre. Jamen, der er lidt mørkt her. Nej, Har I hørt, at for 50 år siden, der blev en pige dræbt på skolen? Seriøst? Ja, seriøst. Kom nu, Line. Jeg ved ikke. Vi må jo ikke. Det siges, at der engang var en lille pige, der døde på denne skole. Hun hed Line og var meget genert, og vidste egentlig ikke, hvad hun lavede nede i kælderen sammen med de 2 ældre piger. Line og de 2 ældre piger legede skjul, og Line fik det bedste gemmested, men også det sværeste at finde. Da de 2 ældre hørte nogen komme, flygtede de og glemte alt om den lille pige. Lines gemmested var så godt, at der aldrig var nogen, der fandt hende, og efter hendes død levede hendes ånd videre på skolen. Hun kan ikke finde hvile på grund af hendes alt for tidlige og uretfærdige død. Ej, Lars. Ja. Du har faktisk ikke en særlig god humor. Vi skal ikke terapi. Det er altså sådan lidt hyggeligt. Altså, prøv at tænke dig, hvis det virkelig er sket. Jamen, det er jo rigtigt. Jamen, hvordan kan vi lige vide det? Vi kan jo ikke se under. Jamen, du har jo godt prøve at tiltale under. Hvordan? Ånden i glasset. Du har da vel ikke tænkt, at vi skulle lege ånden i glasset? Jo, hvorfor ikke? Okay. Nej, så. Er der en ånd til stede? Er der en ånd til stede? Hvad fanden sker der? Vi er nødt til at komme væk herfra. Nu. Okay, men jeg skal altså lige hente min mobil først. Jeg glemte den i går. Hvad sker? Hvor er Marie henne? Det ved jeg ikke. Ej. Det er bare et skrig, ikke? Ja, det kom derinde fra. Ej, jeg må hellere kigge. Du åbner. Okay, jeg kan bare ikke klare det her mere. Signe, kom tilbage. Vi skal ud herfra. Jeg vil med. Hey, vi er nødt til at finde Marie. Ja, søg hovedet. Og nu skal vi bare skræmme dem, mand, fordi de altid tror, de er bedre end os og skræmmer os. Jeg tror, de er gået ind her. Skal du nok ret i låsen og slå der? Kom. Hey, går den her vej, alt lyset er til. De har sikkert selv gået den her vej. Kom, vi tjekker lige her i hallen, om de skulle være her. Fuck!
Hvad laver den mobil der? Ej, hvor er det? Har de andre? Er det dem der? Klamt. Støt. Vi skal ud herfra. Men stop. Vi går altså ikke med ned i den kælder. Hvorfor ikke? Sidst jeg set mange flere mennesker, der dør nede i kælder, end folk, der ikke dør i kælder. Så vi går ikke med. Det var det svært. Vi er bange. Vi turer ikke. Vi finder en anden vej ud. Okay, så okay. Hej. Vi ses. Vi skal ud. Prøv at hive i den. Den låser. Ej, pis. Ej, hvor er han snæver. Virkelig mørkt. Der må der være en af dem, der er åbne. Skal jeg kunne komme ud? Det går ikke på. Så først ikke ud. Tager du det på her? Skal jeg gøre det? Top fæsen, mand. Så er det bare dig. Hej Marie. Hvorfor se? Uddrivning af en ånd. Ånder er overalt. Nogle får aldrig ro. Ånder, der ikke har fundet hvile, er fanget på det sted, hvor de dør. Uddrivning af en ånd kan være meget kompliceret, farligt og svært. Det sted, hvor ånden er død, males et pentagram på gulvet. Når pentagrammet er tegnet og lysene tændt, siger man ånde på kaldelsen. Vi er nødt til at lave en pentagram nede i kælderen, for at få ånden ud af Marie. Far himmel, giv mig din styrke. Mor jord, vær sød og støt min fod. Ånd fra syd, lad mig gå din livs sti. Ånd fra nord, ånds mig med dine vinde. Ånd fra øst, giv mig din visdom. Ånd fra vest, gør mig altid parat til den lange rejse. Ej, hvorfor skal de altid dø på min vagt? Når det er dig, der har taget min nøgle. Ej. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
Puff.